짠! 으아! Så tænker du måske, hvad skal der til for at sætte sådan en grafikkort af? Så herude, der er holderen til grafikkortet simpelthen. Det her, vi har I.O., altså input-output. Og her sidder der altså en skrue eller to, og så sætter grafikkortet fast. Så skal vi selvfølgelig have strømkablet af, og så hernede i bunden, PCIe Express-porten, der skal vi have trykket den her ned eller op, alt efter hvad model det er. Og slipper det simpelthen grafikkortet, så skal vi sådan set bare have løftet det op. Så det vil jeg lige gøre. Så igen, lidt trustworthy skruetrækker. Jeg har lige bestilt sådan en lille fod til telefonen, sådan, så vi kan have sådan en lille stander, når jeg optager de her ting. Jeg tror, det bliver lidt nemmere at styre så. Altid vigtigt at have skruetrækker, der passer til skruerne, så man ikke ødelægger skruen. Fordi hvis man først ødelægger skruen, så er man screwed. Ha! Ja. Så tager vi strømmen af. Her, det er strømmen. Den lægger vi lige, så vi kan nemt finde den igen. Typisk har den en anden farve dog. Og så trykker vi altså bare ned på PCIe Express-porten. Så løfter vi lortet op. Og her har vi grafikkortet. Der kan I også se, der er også en masse skidt. masse støv ind i det, så det har også godt at komme lidt ud. Min mobil, den gik lige ud. Men jeg har fået den tid til opladningen nu, og jeg har en meget kort ledning, så derfor jeg ligner sådan en mongol lige nu. Men jeg har fået taget grafikkortet ud og gjort det rent, der har sat CPU-køleren på og det hele igen, så nu er det bare sådan set bare om at samle den. Og så er jeg i gang med at hente Ubuntu, som vi skal have smidt på. Og laver jeg så sådan en installations-USB, som jeg bruger et program, der hedder Rufus til. Og ja, vi ses om lidt. Jeg tænkte, hvis I aldrig havde lavet en USB-nøgle før med et styresystem på. Altså en bootable drev, kan man sige. Jeg smidt USB'en ind i mit keyboard her. Så har jeg hentet et program, der hedder Rufus. Og på Rufus, der vælger du sådan set bare dit USB-stik. Og så vælger du den ISO-fil, som jeg lige har hentet. Ubuntu. Og så smider du den på i Rufus. Og så klarer Rufus sådan set det ene. Det kan jeg passe vel. Sådan. Nå, men jeg smider det på, og så prøver vi at fyre op for den anden PC her med. Jeg sidder sådan set bare og venter på, hvor jeg ryster mig her. Jeg er pisse sulten. Jeg har ikke spist aftensmad nu. Jeg sidder og venter på, at den ISO-fil, det USB-drev, det bliver færdigt. Jeg håber lidt, at vi måske kunne få tingene op at køre i dag. Og jeg måske kunne komme online i dag. Jeg ved det ikke helt. Jeg tvivler lidt på, at det bliver så nemt. Men det kunne være meget fedt at bare have sådan en prøvestream i dag. Se, hvordan det kørte. Hopefully, så kører det jo bare. Men ja. Ha' det godt. Så har Fus været forbi med noget keyboardværk til mig. I kan prøve at se det her. Det har jeg ikke. Gamle lorte keyboard. Han har overtaget streamen lige nu. Det har han. Det har han. Åh nej. Hvor fin han er. Nej. Så er vi i gang med at installere Ubuntu herovre. Det tager en evighed. Vi installerer det fra det der gamle sådan USB-stik hernede, som jeg har flægt en evighed. Så det tager lidt lang tid, men så er det godt, at Fusen er her til at overtage streamen. Og så vasker jeg lidt tøj imens også. Så det kører. Det kører. Jeg er i gang med vasketøj, ikke? Og min vasketøjskurs, der er ikke fyldt. Hej. Så har jeg fået afleveret eksamen i dag. Det er fredag nu, og jeg lægger klokken 4:30 om morgenen, tror jeg. Jeg har lige været hjemme hos min mate, som jeg har skrevet eksamen med. Jeg lægger lige og ser noget stream. Astranis versus SK Gaming i noget CS E-League sæson 2. På streaming-PC'en. Så streaming-PC'en er i hvert fald op at køre med Ubuntu nu. Serverdelen er ikke op at køre nu. Det vil jeg råde med i morgen, lørdag altså. Og forhåbentlig ser vi noget stream fra den i morgen, og ellers så bliver det nok først søndag. Jeg prøver at se, om jeg kan få det til at virke her i morgen.
Og hvis det ikke virker i morgen, jeg gider ikke bruge alt for lang tid på det, for jeg skal prøve at streame i morgen, mens jeg har tid. Så, Astralis begynder at pull away nu. Men jeg vil gerne nå at streame, mens jeg har tid her i morgen lørdag, fordi at jeg er stadig i gang med bacheloropgave, og jeg har lige en fri uge her imellem de to blokke. Og det vil sige, at jeg har en uge, hvor jeg ikke har skole, hvor jeg kan få skrevet en masse på bacheloropgaven, inden at de to andre fag begynder. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at jeg får gjort det. Jeg håber ikke, at I kan høre streamen alt for meget. Og mest bare kan høre mig. Men ja. Det kører. Streamen kører, eller PC'en kører i hvert fald. Med det old gamle keyboard her, og min gamle Death Atomos. Så kører den herovre. Faktisk ret stille computer indtil videre. I kan ikke sådan sende skid sikkert. Men så er stream, eller så er eksamen i hvert fald i IT-projektledelse ud af verden. Og det hjælper lidt på det hjælper lidt på stressen, som hjælper lidt på angsten, men I don't know, jeg har haft det skidt her for tiden. Været meget stresset for tiden, og det får min angst til at gå amok. Så mange angstanfald hele tiden. Det er sgu lidt hårdt for tiden. Det er sgu lidt hårdt. Jeg håber... Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal kigge hen. Jeg håber, at... jeg håber, at det bliver bedre snart. Det gør jeg. Godmorgen, mennesker. Det er søndag. Tidlig morgen. Det er nu. Sidder og spiser det mormor. Jeg har ikke været så tidligt op i alt for lang tid lige nu. Jeg skal ud og hente mine forældre i lufthavnen. Det er deres bil, jeg har haft den sidste uges tid, mens de er på ferie. Og nu skal jeg ud og hente dem, sådan så de kan komme hjem af. Lad os streame min PC. Jeg rodede med den hele dagen i går. Jeg kunne simpelthen ikke få den til at virke med at connecte igennem netværket fra min computer. Altså jeg kunne ikke få min OBS på min gaming PC til at connecte til min streaming PC. Så det er et problem. Jeg kan sætte en server op, jeg kan komme ind på den server og så videre fra min gaming PC. Men jeg kan ikke få OBS til at connecte til streaming PC. Jeg brugte hele dagen på det i går. Jeg kunne ikke få det til. Så jeg har Oak Gem, som er en rigtig dejlig gut fra Laugovits stream. Som også har været med til at sætte Kreimes stream setup op. Han har lovet at hjælpe mig i dag, så ham skal jeg have fat i i dag, og så forhåbentlig så får vi det så virke. Det er planen i hvert fald. Jeg håber, han ved det. Han har selv lige sat sit eget system op igen i går. Jeg snakkede lige hurtigt med ham, da han streamede selv. Og forhåbentlig så kan han bare lige sige, hey, jamen, du mangler bare lige den her linje her i den her config-fil eller et eller andet, og så virker det. Det håber vi på, og indtil da, så skål, og så snakker vi ved senere, når det forhåbentlig virker. Så har vi sgu lige endt den første stream med streaming-PC'en. Yay! Det var en lang og hård dag i dag, og det var en masse testing og prøve at få det her lort til at virke og alt det der. Men jeg har lige slukket, og vi er færdige for i dag. Det var sgu, det var sgu ikke dumt. Det kørte rigtig, rigtig godt. 60 fps. Samme preset, som vi havde på gamer-PC'en her. Det var sgu lækkert, og det kørte. Der var masser af problemer i starten, og sådan er det. Det sker jo. Jeg sagde jo også, at det ville tage et par dage at teste ud og igennem osv. Jeg tror, at jeg beholder den, hvor den er nu, indtil videre, og så... Så må vi se på det. Om der er noget, der skal laves om. Så I burde allerede have set Rock Part 1. Rock 2 Part 1. Når I ser den her video i hvert fald. Hvis I ikke har gjort det, så gå tilbage og se Vlog nummer 1 for fanden. Eller Vlog nummer 1, men også Vlog nummer 2 Part 1. Streaming PC-vloggen Part 1. Ja. Ja, jeg vil hoppe i køjen, og så... Tilkøjs. I køjen? I guess, i køjen.
Og så vil jeg smide noget stream på selv, måske noget YouTube, og så bare falde lidt i søvn til det. Så jeg tror, jeg skal i gang med min bachelor i morgen igen, så jeg smutter nok hjem til min ven, efter at jeg har lavet videoen færdig, vloggen færdig, og smidt den op, så smutter jeg nok hjem til min mate der og laver bachelor, så måske hjem om aftenen, så kan jeg måske streame lidt der. Så ja, jeg sidder og får redigeret, og I kan ikke se mig slet ikke nu, jeg er sådan ninja i mørket, men I kan se der, at jeg er ved at redigere vloggen her, den som der kommer op lige nu med den her video, den du sidder og ser slutningen af lige nu. Det er sådan, så jeg lige vil lave en lille slutning på videoen. Jeg siger mange tak for, at du har set den her vlog, Streaming PC Vlog part 2, så det er vlog 2, part 2. Jeg ville have snakket om hele opsætningen mellem min gaming PC og min streaming PC. Jeg vil meget gerne have, hvis I gerne vil se en lille video omkring, hvordan det hele virker fra min gaming PC, hvordan vi capture det, hvordan vi smider det over til streaming PC'en, og hvordan det så virker derover, og hvad den gør. Hvis I gerne vil se en video omkring det, så sig det lige i kommentarfeltet nedenunder. Bare så jeg ved det, fordi at hvis I ikke er interesseret i det, så må I sige til. Men ja, sig til, hvis det er, så kan vi finde ud af det. Hvis I har nogle spørgsmål til noget af det, så sig også til, men ellers så håber jeg bare, at I har haft en dejlig dag. Jeg håber, I kunne lide den her bitte vlog igen. Jeg har det i hvert fald meget sjovt med at lave dem. Jeg ved godt, at jeg er lidt langsom til at lave dem, men det er, fordi jeg har ikke særlig meget tid, og alt den tid, jeg har, bruger jeg på en streame. Så det er ikke så meget videoredigering, jeg har tid til, men jeg håber alligevel, at I har nytten, og jeg vil bare sige, I er alt for søde, faktisk. Fordi det er jeres skyld, jeg laver det her, det er jeres skyld, jeg kan streame, det er jeres skyld, at jeg har kunne købe streaming-PC'en. Det er jeres skyld, det hele, det sker. Så det skal jeg have mange, mange, mange tak for, og jeg håber, I har det rigtig, rigtig dejligt, og så ses vi ind på streamen. Jeg skal lave noget mad, og så skal jeg streame bagefter i dag. I dag er den 28. i 11. Jeg ved godt, det er meget lang tid siden, vi har lavet alt det andet, men jeg vil bare lige slutte af. Og vi ses. Ha' det dejligt. Du er en grænkogle, altså.